De sidste optagelser til den nye Olsenbanden-film, de bliver lavet i de her dage. Morten Arnfred, han har overtaget instruktørstolen efter Tom Hedegaards pludselige død i sidste uge. Om et øjeblik, så har vi Danmarks premiere på et klip fra filmen, men først velkommen til dig, Morten Arnfred. I torsdags, der blev du bedt om at træde ind som instruktør på den sidste Olsenbanden-film. Hvordan reagerede du på det? Ja, altså omstændighederne var jo kedelige, men helt spontant tænkte jeg, at både ikke mindst Tom, men også Nordisk Film, fortjener den her film, vi har lavet færdig. Så derfor sagde jeg til Erik Krone, at det vil jeg godt hjælpe jer med, hvis jeg kan. Og nu er du så trådt ind her, hvor I regner med at være færdige med optagelserne i næste uge. Ja. Hvordan er det for dig at træde ind så sent i et forløb? Jamen altså, det er jo svært i den forstand, fordi altså Olsenbanden er jo sådan en slags, hvad skal vi sige, kronjuveler. Det handler det også lidt om i filmen, men det er det jo også, fordi Olsenbanden, publikum har nogle forventninger til Olsenbanden, og Olsenbanden bliver lavet, som Olsenbanden altid er blevet lavet, ikke? Så derfor skal man ligesom indstille sig på, at jeg ikke går ind og laver min film, om jeg så må sige. Jeg går ind og viderefører et arbejde, som er påbegyndt. Og det hele er jo gået så stærkt, så der er slet ikke tid for mig til at reflektere over noget som helst. Det er jo bare med at få læst manuskriptet, og så gå ud og møde alle de dejlige skuespillere og filmholdet, og så gå i gang med optagelserne. Og det gjorde vi i mandags, og det er for så vidt gået godt. Men det er stadigvæk lidt sådan huhej vilde dyr, om jeg så må sige. Nu ved vi, at vi skal være færdige, og jeg har det fint med det på nogle tidspunkter, og jeg er sikker på, at vi får lavet de optagelser, som vi skal. Vi har jo et klip. Der er klippet en trailer, som faktisk blev klippet færdig i går aftes, og den har vi tænkt os at vise nu. Den kommer her. Okay. Ja, lige præcis. Det er sådan, de er kendt og elsket. Hvad kan vi forvente? Altså, de er blevet lidt ældre. Hvad kan vi forvente os af den her film? Jamen, jeg tror da, vi kan forvente os at se en Olsenbande-film, som bortset fra skuespillerne er blevet lidt ældre, så er det en Olsenbande-film, som spiller i fuldstændig samme toneart, som Olsenbanden altid har gjort. Sådan skal det være. Og filmen får premiere op til jul, så vi har enormt travlt. Men det har været en udfordring for mig, fordi jeg har aldrig lavet Olsenbanden før. Jeg har aldrig været med på Olsenbanden før, men jeg kender jo skuespilleren fra andre sammenhænge. Ikke? Og du har set de andre Olsenbanden? Jeg har set, tror jeg, alle Olsenbande-filmene, som de fleste af os herhjemme har gjort. Ikke? Og derfor var det for mig bare om at kaste mig ud. Og der er en stemning på holdet og blandt spillerne, at nu skal vi altså gennemføre det her projekt. Nu må der ikke ske flere. Ulykker, kan man sige, eller? Fordi selvfølgelig er man da præget af holdet og skuespillerne, de tragiske ting, der er sket. Først med Poul Bundgaard og sidenhen med Tom Hedegaard. Det gør jo indtryk, det er klart. Men der er alligevel også sådan en professionalisme, at vi skal gennemføre det her i fællesskab. Ikke? Og det er det, jeg sådan med mit bidrag har sagt, det vil jeg gerne hjælpe med, så godt jeg kan. Nu sagde du selv før, at Olsenbanden sådan er kronjuvelerne. De er kendt af alle danskere og elskede af de fleste også. Så man siger, er det ikke farligt at lave sådan en film? Altså, de lever i vores erindring som det, de var. Er der ikke, kan man sige, altså filmen bliver lavet nu, men er det ikke en farlig ting at gå ind og røre ved det, som vi alle sammen husker på hver vores egen måde? Jo, det kan man jo godt være lidt nervøs for, selvfølgelig. Det var da også min første umiddelbare reaktion, da jeg hørte, at den her Olsenbande-film skulle laves. Men på den anden side ved jeg jo, at skuespillerne ikke mindst var meget opsat på at få lavet den endelige og sidste Olsenbande-film. Ikke? Og deres engagement har alligevel præget det så meget. Så selvom de er blevet ældre og knap så rappe til bens, så har de altså stadigvæk gejsten i sig og glæden ved at spille de figurer der. Og det håber jeg selvfølgelig også, at publikum vil tage til sig. Men hvad er det, der er det særlige sådan ved... Altså, de er jo næsten ikoner, kan man sige, ikke? De er ikoner. Hvad er det for noget, der er så særligt ved Olsenbanden-film, at du også tror på, at man kan godt så relativt mange år efter gå ind og lave den sidste med succes? Jamen, det er jo for mig at se først og fremmest det, at Henning Bahs har skrevet et rigtig godt manuskript, og at der er den der fortælleglæde hos Henning, det der ønske om at lege. Og Olsenbanden er jo en tegneserie, for at sige det lige ud, ikke? Hvordan tænker du en tegneserie? Jamen, måden den er lavet på, ikke? Det er jo ikke,
en film, som laver dybdepsykologi på personerne eller sådan noget, de er meget, hvad skal vi sige, firkantede i deres ytringer. Det har jeg jo også oplevet, når jeg som instruktør kommer ind og siger, måske kunne man lige file, skal man ikke lige gøre det, så kan jeg straks se, får jeg et blik fra Ove, sådan er Olsenbanden ikke. Og det må jeg jo lære. Jeg må jo lynhurtigt slå antennerne ud og finde ud af, hvordan er tonarten i den her film, ikke? Og det er meget skuespilleren og traditionen, der beslutter det. Mit opgave er i al beskedenhed sådan set bare at få maskineriet til at køre så godt jeg kan. Jeg skal bare høre dig her til sidst. Kan du løfte sløret for handlingen? Du har sagt kronjuveler. Handler det lidt om? Er der andet, du vil afsløre? Næh. Jo. Nej, det vil jeg ikke. Det gør man da ikke. Nej, men man kunne jo altid sådan lægge lidt føde ud. Nej, det har jeg ikke lyst til sådan set, for det synes jeg, I skal have til gode. Du skal have mange tak, fordi du kom, og held og lykke med jo, den sidste uges optagelse. Selv tak. Otte.